Ulriksen har en knage, som... som larmer. Fragen. Ja, min lille. Du kommer nok til at tage en skruetrækker med dig. Sådan. Må jeg lige... Lad være med at sige så bedrejtet på mig. Jeg har jo sagt, at jeg nok skal lave det. Kom nu, far. Ja, ja! Svensens isskab skal sættes op i kuldegraven. Unge Svensen, arbejde, kalder. Du glemte noget. Og hvad så det? At smække med døren. Kvinder. Isman. Tim. Tim. Nu skal jeg på døren. Åh, tak, Hansen. Svensen ud og tjene til bøden. Kigger lige i eftermiddag. Jeg bager. Fliserne skal fejes, og du har lovet at hjælpe junior med den trehjulede. Godmorgen, Thomsen. Dejligt vejr. I lige måde. Godmorgen. Godmorgen. Dag, Ulf. Dag. Åh, Hansen. Hansen. Ja. Vil de være venlige at bede deres kone om at benytte tørrekælderen? Nej. Fibermanøver. Torbjørn, kør ordentligt. Ja, ja, lille mus. Kom så, Svensen. Det er det, så vil man være. I så vand i flere, jeg skal til forretningsrummet. Tusind tak. Og må jeg have lov? Undskyld. Tak for det.